Hej YouTube, og velkommen til den her gameplay her med Fresky, altså Troels og Climax og mig, Jannik. Og er du frisk på noget multiplayer? Hvad? Ja. Og lige op med alarm i din mikrofon for fan. Ej, ja. Så finder vi lige Find Match Core og Team Deathmatch. Og jeg er altså ikke så god, skal I vide. Nej, dem gider vi ikke. Tager bare carry. What the? Hvad nu? Oh, fuck det. Nej. Nej, skal vi spille carrier? Hey, der er en, der hedder Next Ace of Space. Er det ikke det er jo det der, vi spillede på et tidspunkt? Oh my. Hvor ser hans emblem? Oh my god. Det skal vi lige have censureret. Ej, vi skal lige tjekke dem alle sammen. Nå, Jo, det censurerer vi. Det censurerer vi. Oh my god. Nej, oh my god. Slet det nu for helvede. Nå. Det var en pistol i guld. Hvad for en af dem? 5-7, den første. Jeg kan godt lide. Jeg kan ikke se dig. Du er der. Jo, du ligger forbi mig, din bums. Hvor er du hen? Jeg kommer om til dig. Der er ikke så mange, der kommer ind. Eller jo, vi mangler 2 på vores tid. Der er en eller anden bums om. Fuck, der er mange. Okay, der er alt for mange der. Vi skal lige have noget godt. Vi har Peacekeeper. Den er god. Eller nej. 3-0 score. Eller nej, den er ikke god, den er bare. Jo, den er da meget fint nogle gange. Eller meget fin nogle gange. Meget fint. Ja, men jeg synes bare, den er lidt irriterende. Det er bare mig, der ikke den her. Fuck. Nej, okay, det var det ikke. Jeg skal lige nakke min skar hoved, jeg kan kræfte med på tællerne, hvor de kræfter med bogen, de gør. Ja. Fuck, der står mange derovre. Nej, der står. Jamen, de står med, hvad den hedder oppe på det der, den der flag der som både. Ja, pisse til. Nej, der var en lige derhenne. Det må ikke ske. Jeg tror, det er en dansker herinde. Det er en dansker. Det er en dansker. Det er en tysker. Det er en dansker, ja. Okay, ja. Ej, så dør jeg ikke. De spawner jo bare lige nærmest. Det går kraftigt med ringen for mig. Det må jeg godt nok sige. Så jeg skal prøve at bruge min sniper. Fuck. Nu er jeg gået til noob class. Hvad har du valgt? Mit lovely shotgun. Mit ultra noob class. Fuck dig. Sådan en class, som bare ikke kan blive mere noobet. Hvad har du synes du har valgt? Jeg kan se den over, det skal afhøre, eller hvad? Nej, men den class jeg havde lige for. Nu skal jeg lige tage det seriøst så. Jeg hader også carry, det er kraftigt med hadebane. Alt andet den her. Og nu er der ikke nogen, der skal sige, eller skal nogen der. Ja, jeg vil sgu da af for sådan en 20 nøglescore på en. Hvis jeg kommenterer sådan noget, så er det bare ja, så er det bare congratulations for jer. Jeg kan bare ikke få nogen. Jeg er helt lost. Der er mange sniper herovre. Den er sgu da også på medium. At de får røv. Jeg har den. Ej, det er simpelthen ulækkert. Jeg også fået care. 360. Nej. Dem er du meget stolt af, når du laver sådan noget. Jeg har ikke mere ammo i den her, ellers kunne jeg få et lightning strike. Så sagde en anden en. Det havde jeg sgu jo. Jeg har Peacekeeper, og jeg har... Ej, bare gør det. For fuck's sake. Bum. Jeg går til knife nu, selvom det er den værste bane at bruge knife i, men... Ej, det er meget fint. Ja. Care package.
Jeg ved godt, hvad det er, jeg skal. Ej, fuck. Jeg skal med Ninja Gun igen, Janix. Blokket eller sådan noget. Guardian ready for deployment. Ikke ved den Guardian. Den skal vi da stille hernede, skal vi ikke? Concussion out! Hitting solid. Guardian ready to deploy. Concussion Åh, out! tak. Uæh. Oh my god. Nu skal den her. Fuck, jeg sucks lige nu. Men jeg tror, det var et meget dumt sted at sætte den der Guardian, vi lige har stillet. Men fuck det. Fik du Guardian? Ja, jeg kan ikke. Shooter down. Synes, jeg har det bare med Hvor står den henne? den her banegård. På den her bane, når jeg skal til at skyde nogen, så lægger jeg mig hele tiden. Nu gjorde jeg det igen. Jeg Transitioning. lægger mig hele tiden ned, mand. Det er helt utroligt. Det var bare godt. What the fuck? Hvis du altså også får nogen ved det, men altså. Åh, ja, selvfølgelig. Contact. Så de 4 min kills, det har bare været med, hvor jeg croucher og det shit. Concussion out! Prøv, jeg er simpelthen den ringeste lige nu, mand. Prøv lige, jeg skulle aldrig være begyndt på det der GTA der. Ah, fuck, vel. Coming up, stand by. Hvor er du henne? Din score der 15, 13. Concussion Tak. out! Kraft som en eller anden motherfucking Fuck, hvor ham der. abekat. Ej, så sidder der en og snabe. Der er faktisk sådan 3-4 danskere Going her. out! Hvordan fuck ved du bare, at det er det? Dobbelt kill med... Transitioning. Fordi de er danske flag herinde. Når i clan tag, eller... I didn't understand that. Ja, i Clan Tech. Og hvad den hedder, så hedder de også i deres... Så hedder de DK i deres klan og sådan noget. Nej, der røg Guardian. Fuck. Nej, den er der sgu stadig. Sticky out! Nej, nu røg. Den røg sgu lige en fed en. Fucking irriterende. Ja, kom. Begyndte at lægge lidt. Der kommer en til. Ind. Der kommer en derinde. Ind i huset. Reloading. Fik du ham? Ja, der kom en bare løbende. Jeg ved ikke, om jeg skulle ind i et eller andet dør. Wow, fuck. Ej, så bliver jeg knifed, fordi der er sådan et lag spike. Ja. Fuck. Concussion out! What the? Concussion out! Let's go, let's go! Okay, det kun mig, der ikke kan finde dem lige nu. Åh, der. De er kraften her over mig alle sammen. Threat neutralized. Nu tager jeg kraften med sniper. Der er lige nogle af dem. Transitioning. UAV awaiting orders. Så det var mig, der mødte alle de syge ud. Changing. Jeg tror, jeg er ved at have mødt dem alle sammen. Ja, virkelig. Lightning strike. Last kill, boy, det er bare vigtigt. Oh! Og jeg håber, de gør 2 kills, der kommer med. Ej, det så virkelig godt ud der. Det var da en meget fin kamp for mig. Shooter down. Den er så god at bruge den der PD der. Så steg man også lige det. 29-11 score, og hvad fik du? 8-18, men ja. Shit happens. Nå, men... Den taler vi ikke om. Nå, skal vi tage en til kampen? Vi tager Express.